Hej YouTube, i dag vil jeg vise jer, hvordan man laver en trappe. Jeg har allerede lavet en nu, men jeg vil lige vise jer det fra starten af. Man skal først og fremmest, så skal man bruge noget sten. Og så sætter man det sammen på den her måde. Så får man dem. Så sætter man dem bare op, sådan der. Kan man lige sætte noget andet der. Og så hov. Og så har man en trap. Man kan også sætte noget sten der i stedet for, så ligner det endnu mere. En trappe. Så ligner det en ren stentrappe. Men ja, det var sådan set bare det. Vi ses en anden god gang.